står midt på vejen, det er da dumt. Nej, Viola, Viola, kom tilbage. Det er Gomgina, og velkommen tilbage til endnu et mega fedt afsnit af Gods & Glory, hvor jeg håber, at jeres dag er mindst lige så fed, som Frederiks dag her skal til at blive. For hans dag kommer til at gå af helvedes til, kan jeg godt sige, så det passer måske ikke helt det, jeg skulle til at sige der. Anyways, dudes, Gods & Glory er kommet på Steam, og jeg tænkte, det er en oplagt mulighed at tjekke spillet ud igen og finde ud af, hvad der er nyt, fordi der er nye ting. Og jeg tror, det er Alentus. Alentus, og det kan man kun kurere med Pepsi Max, og det bliver altså ikke betalt for at sige. Men vi spiller Gods & Glory i dag. Ja, vidt jeg har stået, så er der kommet bilen. Bilen er kommet. Den vil jeg helt vildt gerne prøve. Det håber vi lidt af The Community. Nu tager vi official tracks. Jeg håber, bilen er kommet. Se, Family Vacation. The Yang family is excited to finally embark on their long-awaited road trip. But little do they know, Mr. Yang has signed them up to compete in the Gods & Glory's Games 2. 2? Jeg tror, mangler et O der. Oh, Rocket Science! Åh, den glæder. Den bliver mega fed. Hvor sidder raketstol? Anyways, der er kommet den her Family Vacation. Jeg kan ikke huske, om vi gennemførte The Great Outdoors sidst med Earl og hans ATV. Det gjorde vi ikke, gjorde vi? Det er lige meget. Nu tager vi... den her... se, er der det her der? Se... Road trip. Okay, så det her, det er nok sådan en eller anden... Velkommen til Gods & Glory i bil, tænker jeg. Ready? Go. Jeg er født klar. Slag your hero. The Yang family. Åh, nej, jeg glemmer, hvad man gør. Nej, det er sådan her. Man kan køre folk over, hvor er det fedt. Okay, vi kører stille. Kan man ikke, er det ikke noget, man kan se det udefra? Headlights. Åh, the fuck. Hvad fanden det? Okay, hold lige til siden. Yang og hans. Kan vi ikke se os selv udefra? Kan... Der. Det er. Okay, der er i hvert fald til på siden. Synes, vi skal køre fremad nu. Okay, Yang. Eller som han vil være kendt fremadrettet her, for som for Frederik, Sebastian og Viola er ude på eventyr. Det går rimelig stærkt. Og nu kan vi også boost. Det gik ikke stærkere. Eller hvad? Det går lidt stærkere. Jeg kan ikke gennemskue, går det stærkere, når jeg bruger boost, eller? Det bliver super nemt i bilen her, jo. Mi. Okay, den glider rimelig. Okay, det er fint, det er fint. Okay, slap af. Okay. Hvad er det her? Kan... What? Åh, så er vi ligesom i gang, eller? Det er fint, den kører stadig. Okay, Viola er der stadig. Okay, undskyld. Viola, bliv der. Viola, bliv der. Viola. Hvis du bliver der, kunne det være fedt. Fordi... Okay, vi kører lige udenom det der. Jeg ved ikke helt ved, hvad... Okay, lidt udenom i hvert fald. Men så er vi ligesom i gang med Gods & Glory. Jeg har glædet mig lidt smule. Ja. Viola, bliv nede i bilen, Viola. Okay. Slap af, Viola. Vi har styr på det. Okay, bliv i bilen. Er Sebastian der stadig? Hvor er Sebastian henne? Øjeblik. Viola, har du set Sebastian? Okay, vi er nødt til at køre. Sebastian, vi kommer tilbage efter dig senere. Skal vi ikke se det? Ja, okay, den rammer vi så ikke overhovedet. Jeg vil med musikken, der er kommet. Det gør det super hyggeligt at spille det her drabelige spil. Det står lidt blod på vejen her. Er det for... Hvor er Sebastian? Hvornår er han ud? Det har jeg slet ikke set. Okay, det kan I måske fortælle mig. Jeg er sikker på, at I så det alle sammen. Og jeg ikke så det. Drift King! Men Viola sidder godt fast i bilen nu, så hende er der ikke nogen problemer med. Om hun stadig er i live, jeg er ikke helt sikker på. Det er en lang bane, det her, ikke? Okay. Bremselysene virker ikke. Åh, nej. Bremselysene virker ikke. Halløj, Sovs. Hvad er vi? Hvad sker der? Kan jeg køre kassen ned? Undskyld. Op, flyv op! Er du okay, Viola? Jeg tror, hun har det fint. Okay, hvad skete der der? Nej, Viola, et ben! Øjeblik. Hvad pokker skete der? Hvad er det der? Hvor blev benet af? Der er blodspor her. Viola, se nu der! Okay, Viola har mistet. Er det et ben? Eller er det... Øjeblik. Jeg tror måske, det er Viola, det der. Okay, Mr. Yang, det går ikke så godt. Du har mistet Sebastian og Viola. Måske har vi stadig noget af Viola liggende. Jeg kan ikke... Jo, vi har stadig hovedet. Bare roligt, vi har stadig hovedet. Det er den bedste del. Okay, spikes på vejen. Det er ikke fair. Hvorfor er der det? Jeg ved ikke, hvad de gør. Punkterer de bare... Okay, det der bliver et problem. Nej, pil.
Det er fint, det er fint, det er fint. Kør! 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 Jeg kører i en tank. Det er en tank, det her. Eller som det også hedder rigtigt, en kampvogn. Man siger faktisk ikke tank i forsvaret, man siger kampvogn. Glorious! 3 minutter og 44 sekunder. Det skulle, hvad lavede det? Det skulle da verdens længste bane, mand. Start over. Nej, nej. Okay, change track, next track. Jeg synes musikken er blevet en lille smule anderledes nu. Skal vi flytte den her pil? Hvad sker der? Jeg ved ikke om I kan se musen der kommer. Undskyld. Det er fint. Det er fint. Det er fint. Ej, lad røg legetøjet, bilen. Det er sgu da ikke Sebastian, det der. Det der en pige, er det ikke? Oh no. Fie så. Er det Fie? Fie og Viola. Og Frederik. Og Frederik selvfølgelig. Han ligner ikke Frederik, men han hedder Frederik. Ja, det vil vi bare skal tage den stille og roligt sådan. Vi skal ikke smadre bilen for meget, inden vi når frem til det, der er svært. Wow. Det kunne være, at vi skulle have gang i, at I kan lave nogle baner til mig, fordi det kan I. Jeg ved ikke hvordan. Jeg ved ikke, om I så laver en bane, sender den til mig, og så gennemfører den i Spislam Squeezy. Eller hvordan fungerer det? Det kan vi finde ud af. Det kan vi finde ud af. Det ved I sikkert meget mere om, end jeg gør. Lige nu synes jeg bare, at vi kører og kører. Der sker ikke... Det er fint. Det er fint. Hvor er airbagsene henne? Okay, nu sker der. Der står en mand deroppe og kigger. Hey, det er tilskuer. Det er sgu da tilskuer. Det er sådan et, det er sådan en konkurrencevæg. Drej, ikke så meget, ikke så meget. Jeg er lidt bange for at køre ud over kanten der til højre. Den ser en lille smule drabelig ud, og så tænker jeg, så er det slut. Så er det slut, men der har slet ikke været nogen forhindringer endnu. Det er fint, det er fint. Det kan ikke drejes. Jeg synes, den drejede fint sidste gang. Nu synes jeg ikke, den drejer så godt. Eller så bare mig. Der er ikke noget svært for den her vej. Det er bare sådan en bjergvej. Beklager. Nej. Det er fint. Det er fint. Okay. Ikke fint. Den kører godt stadigvæk. Og den her kunne nok godt være... Nej! Jeg tror lige, vi skulle gjort det. Det kunne nok godt være gjort hurtigere. Men jeg synes, det var sjovere, da det ikke handlede om at gøre det på tid. Men handler om ikke at dø. Er til forhindringer. Er det bare mig? Jeg synes ikke, det virker, den her boost. Jeg synes ikke, der sker noget som helst. Vi er 100 meter fra målet. Og der har ikke været noget som helst til at slå os ihjel nu. Udover at køre galt, selvfølgelig. Kan ikke? Okay, så nu. Så nu. 2 minutter og 50 sekunder, det er der ikke nogen, der kan slå i helt. Nej! Nej! Viola! Det var så tæt på. Kan jeg komme op her? Nej, det mener du ikke! Mållinjen var lige der. Øjeblik, vi kan komme op her, kan vi? Viola, jeg er ked af det. Heldigvis er Fie stadig okay. Det er det vigtigste, Viola. Jeg kommer og henter dig senere. Jeg skal bare lige op her. Det mener du ikke, spil. Det mener du ikke. Så tæt på, og så, så går det galt. Og vi skal bare tilløbe her, så skal vi. Kom nu. Okay, vi skal bare tilløbe her. Slap af, Fie. Vi skal bare tilløbe. Det kan være, du skulle hoppe ud og sætte reservehjulet på. Okay, så er det nu. Så er det nu. Så er det nu. Så er det nu. Yay! Vi gjorde det! Tada! Skal ikke sige, du ikke kan køre? Den kører fint. Undskyld! Groovy! Vi gjorde det. Easy peasy lemon squeezy. Okay, what the crap? Fie og Viola og Frederik. Nej. Jeg vil altså hellere køre forsigtigt hele vejen og så ikke dø. Okay, det bliver måske sværere. Nemmere sagt end gjort. Den tog øjeblik. Både Viola og Fie tog den. Nu! Hvordan? Okay, det var rimelig hurtigt, vi mistede Viola og Fie. Og der ligger et ben i forruden! Eller i... Okay, det så jeg slet ikke! Det var helt... kommer tre dernede. Hvem har sat det her op? Det ligner sådan en japansk gameshow. Det her kunne godt være noget, der foregik i Japan. I hvert fald om i 2020 eller sådan noget. Så laver de sådan noget. Fordi i Japan er de fucking sindssyge. I Japan er de sindssyge sådan noget. Skal vi bare køre stærkt eller? Der var ikke noget problem. Vi er sindssygt det spil. Eller okay, bortset fra at Fie og Viola døde. Hvordan er I overhovedet kommet herop, når man tænker på, hvor farligt det er? Prøv at se, hvor farligt det er at stå der. Kan du se det? Ja, godt nok ikke den anden gang, hva'? Jeg synes, det er modet, de står ude på vejen alle sammen. Jeg forstår det ikke. Hvorfor gør de det? Hvem gør det? Det er ligesom sådan nogle Tour de France tilskuer, der bare står og ser dumme ud midt i det hele. Det er da åndssvagt. Yes! Vi er så heldige, mand. Okay, hvad sker det der? Det er rent held, at jeg ikke er død 1000 gange nu. Ikke styre bremsen samtidig. Kom igen. Det er fint. Hvad er det der? Hvor kommer de fra? Det er da unfair. Hvordan? Gør de ikke det mere?
Vi ødelagde den. 300 meter fra målet. Okay, den glider rimelig meget. Jeg tror ikke, der bliver noget nogen verdensrekord på den her bane her. Men Frederik klarer den, og det er det vigtigste. Så må Fie og Viola bare... Jeg er ked af det. Det er bare ærgerligt. Det er bare ærgerligt. Og gætter der mig ramme dem her, eller? Jeg er ikke helt med. Får jeg bonuspring? Ligesom i Carmageddon. Og Carmageddon, kongespil. Det er jo, jeg skal spille det på kanalen også. Da-na-na-na-na-na. Åh, nej! Døde jeg? What? Ej. Okay, så starter vi herfra. Okay, ikke langt tilbage. Og nu har vi både Fie og Viola. Ja, yeah, var vi heldige. Da-da-da-da. Nu skal vi bare... Okay, nu skal vi ikke så meget som ridsbilen. Og kørte vi ikke lige ind i sådan en? Åh, jeg kom til at trykke respawn. Nej, det var ikke den knap, jeg ville trykke på. Okay, så er vi bare i gang, eller? Det er fint. Det er ikke fint. Okay, vi respawner lige at få Fie og Sebastian og Fred Sebastian med. Det er ikke fint. Det er Fie og Viola. Det er en tank der. Åh, en kampvogn. Det gør ikke noget at blive ramt af de her ting der. Tilsyneladende. Det mangler bare, der står nogen og fyrer missiler mod mig. Eller panserraketter. Ja. Kom, Kine ved ting. Nej. Åh. Fie og Viola. Hvorfor har I ikke også sikkerhedsseler på? Hvis I har sikkerhedsseler på, så var det ikke sket. Prøv at se. Frederik her. Han har sikkerhedsseler på. Du står midt på vejen. Det er da dumt. Nej. Viola. Kom tilbage. Okay, vi har ikke Viola. Vi har stadig Fie. Fie er stadig med. Det er det bedste. Alright, 100 meter dus, vi gør det. Yeah! Woohoo! Well, look at that. Vi gjorde det. Jeg er ikke sikker på, at spillet havde regnet med, at vi ville nå så langt. Jeg er spændt på, hvor mange tracks der er. En mørk en. Er det en mørk bane? Så skal jeg finde ud af, om jeg kan tænde lygterne. The Yang Family. Okay, de er tændt. Okay, nu bliver det lige pludselig spooky og alt muligt. What? Okay, så vi har boet på det hotel sidste par dage. Det har været super fint. Vi har været glade for at bo her. Fedt der pil. Men nu er det på tide, at vi tager hjem. Og vi tager genvejen, som er ikke den her vej. Det vidste jeg godt. Jeg skulle bare vise jer, det er ikke hvordan vej. Men vi kører tager genvejen. Den her grusvej nemlig. Det kan der da ikke ske noget ved. Okay. Jeg kunne godt tænke mig, at der sådan var anden trafik. Måske modkørende og sådan noget. Det kunne være meget fedt. Altså, den vej. Jeg ved ikke, kan vi overhovedet komme igennem her? Ja, yeah, vi gjorde det. Okay. Jeg tør ikke stole på dig, Pil. Jeg er ikke sikker på, at du vil lukke mig den rigtige vej. Okay. Var det alligevel spooky her at køre midt om natten? Hvad sker der den? Åh, nej. Hvem har gjort det her? Okay. Hvad så nu? Åh, rulle. Hvorfor har man lavet sådan en bane? Eller mener, det er da totalt fejl. Jeg tror stadig, vi er med i sådan en japansk gameshow. Åh, se den der. Kan vi ikke komme den der vej? Hey! Åh, du er lige ved at campe her. Jeg er ked af det. Nej, hvad skete der? What? Hvorfor kunne... Så var han bare lavet af... Jeg ved ikke, hvad han var lavet af. Han var en fælde. Okay, vi lader dig være. Lad os lige prøve at se. Er det fordi, han står på et eller andet? Han står på en mine. Okay, vi skal bare lige... Sådan der. Nej, so close. Okay, vi lader ham være. Han overlever den her gang. Han var heldig. Det var kun fordi, jeg ikke ville. Ja, så kunne jeg sagtens. Okay, det er et problem, det der. Bak. Nu. Boost for helvede. Boost nu. Vi gjorde det. Det der boost er altså bare lort. Kan vi komme herop? Sådan den her. Okay. Jeg føler ikke rigtigt, at jeg kan se noget. Hvordan skruer man gamma 4 på? Gør! Vi har misset et land. Fordi Komkin tænkte, at han var smart ikke at tage hovedvejen. Det var dumt. Vi skal den her vej. Der er et eller andet hernede. Vi kører bare den her vej. Vi kører bare tilbage. Hvad skal der ske? Øjeblik. Hvor er den henne? Jeg kan ikke se en hånd for mig. Ah. Sneaky ass. Okay, jeg ved ikke helt, hvad der skete der, men jeg har på den, som vi mistede... nogen. What? Jeg har ingen idé om, om alle stadig er i live. Sådan der. Okay, lille problem. Jeg kan ikke se noget. Slip mig.
Okay, vi tager en. Men se, den jeg har misset er den her, lige her. Vi skal den her vej. Vi skal ikke slå ham derhjel, fordi så kommer jeg bare til at respawn igen. Og så er den her vej. Jeg kan ikke se noget, det er alt for mørkt. Okay, undskyld, Viola. Jeg tror, Fie stadig har det fint. Boost. Sådan der. Okay, nu har vi styr på det. Nu sker der noget. There we go. Sådan der. Skal vi bare parkere? Eller hvad? Hvordan kommer jeg derhen? Øjeblik. Hallo? Jeg skal derhen på en eller anden måde. Jeg er ingen... Jeg skal ind her. Hvorfor laver de sådan en bane, hvor man ikke kan se noget? Sådan der. Skal jeg så bare ud den samme vej, jeg kom, eller? Øjeblik, det kommer du til at dø for det. Du har sikkert haft noget med det at gøre. Ses. Åh, det ser ud som om hun døde allerede inden jeg kørte ind i den. Hun vidste godt, hvad der skulle ske. Kan man bare vælte de hegn af det? Øjeblik, kan jeg bare vælte det hegn? Jeg kan bare vælte hegnene. Nej. Okay, vi har forstået, hvordan det foregår nu så. Bum, er der nogen miner? Nej, der er kun glade miner. Sådan der. Jeg ved ikke, hvad der skete der, men nu kører vi. Hey Frederik, ses. Bum. Og vi tager med. Vi tager med, nu er vi fire. Okay. Der mistede vi ham. Okay. Det er lidt... Det havde været lidt sjovt, hvis man kunne se ting, vil jeg sige. Bare en lille fif til, når man laver sådan et spil. Det er meget fedt, hvis man kan se ting og sager. Sådan der. Og så bare sådan der. Yes, man. Okay, den skal vi bare køre. Sådan der, så kan den ikke ramme os. Okay, forsigtigt. Jeg synes lidt, jeg er ikke helt styr på, hvor mange vi er tilbage i bilen. Vi var fire på et tidspunkt, men jeg har lidt på fornemmelsen, at Fie og Viola ikke er der mere. Er vi snart fremme, eller hvad? Det har været noget af en tur her. Der er lys her. Kan vi så se, om Fie og Viola stadig er? Øjeblik. Okay. Viola er stadigvæk. Jeg tror, Fie ligger deromme bagved. Eller op foran. Ja. Ingen problemer. Vi har stadig alle sammen. Ingen problemer. 400 meter. Så er vi der i hvert fald, hvor det så end er. Skal vi lige tage den stille og roligt her? Okay, vi stille og roligt, kom Kim. Kan vi få langt lys på? Nej. Nej. Jeg er ked af det. Okay. Super, godt lavet. Hvordan skal vi komme ned der? Nej. Bremse. Sådan der. Hvem placerer sådan en sten lige hernede? Det er da unfair. Sådan der. Endelig fast asfalt under fødderne. Og lige præcis det, vi manglede. Bum. 300 meter. Okay, hallo. I kan ikke bare stå midt på vejen, og så forvente, der ikke sker noget. Altså, hvad havde jeg regnet med? Et lille barn. Nej, så døde jeg. Hvordan kunne jeg dø af at køre et barn ned? Så er det ikke noget problem. Se, der gik det fint. Der gik det helt super. Der var ikke noget problem. Clumsy Gomer. Hvad vil det sige? Nej. Står der nogen, der skal slå mig med køller? Er det død ved kølle nu? Fia har det stadig fint. Og Viola har det i hvert fald stadig helt fint. Må det ikke bare, vi skal følge den her vej her? Jeg føler lidt, vi kommer længere eller væk fra målet, eller hvad? Hallo? Var det det? Har vi gjort det nu? Da-na-na-na-na-na. Jeg skal ikke sige, at vi ikke er sindssygt til Gods and Glory, man. Nu skal jeg ikke fucked up lige inden start igen. Eller lige inden mål igen. Ikke start. Okay, hvad skal der der? Nej! Da-da-da-da-da-da. Okay, lad os håbe, vi får et dagslysbane nu, fordi det var rimelig mørkt. Marvelous! Yes! Okay, fint. Marvelous! Thank you, game! Next track. Kan du vide, hvor mange tracks der er? Var det det? Wow! What? Den siger, jeg ikke klarede den? Var det, fordi jeg døde til sidst? Nej, så er jeg nødt til at klare den igen? Okay, hvis det er det, den vil. Hvis det er med den på, så gennemfører den bare igen. Det er lige meget. Jeg gennemfører den bare igen. Alright, vi gjorde det med en ny personlig best. Eller vi er i hvert fald lige ved at gøre det. Og nu skal vi bare køre ind på målstregen, uden at dø, for at se, om der så er en bane mere, eller... nej! Troede lige, jeg skulle til at fuck dig. Men målstregen er lige herovre. Det kan umuligt gå galt nu. Umuligt gå galt nu, bliver jeg sagt. Groovy. Okay, hvad så nu spil? Sådan der. Kan vi så sige next try? Hvorfor siger den, at jeg ikke har klaret den? Jeg har sgu da klaret den spil. Nu har jeg lige spillet den igen endda. Øjeblik. Jeg tror, vi spiller alle de tracks, der var. Family Vacation. Der. Nej. Okay, vi har spillet alle dem, der er nu. Alright, vi har spillet alle dem, der er nu. Der var 1, 2, 3, 4. Det var ikke særlig mange. Lad os prøve at se
på The Grey Outdoors og se, om den... No, den har selvfølgelig ikke gemt dem, jeg har lavet. Det var den her. Den her har vi i hvert fald lavet. Jeg tror selvfølgelig, at den her... Vi har... Lock Rolling, den har vi ikke lavet. Og Live and Learn har vi muligvis lavet. Den her tror jeg ikke, vi har lavet. Lock Rolling. Jeg føler mig ret overbevist om, vi ikke har lavet den. Lad os lige prøve den i hvert fald. Har vi lavet den? Den virker bekendt. Okay, vi tager Earl. Nej, det gør den har vi ikke lavet, den her. Earl, så er det nu. Så er det nu, Earl. Earl, du gør det forkert. Earl, du har glemt din pistol. Okay, lille problem. Vi skal lige have lidt hurtigere på. Så er det. Åh, nej. Nej. Okay, det fik vi ikke med. Hvordan skal vi klare den her? Jeg ser den nu. Når jeg kører fremad, så vil den bremse den her. Så jeg skal på en eller anden måde holde mig på toppen. Nej! Det er vel svært, der. Det her er det sværeste, jeg har prøvet nu. Hvordan skal vi... Hallo? Det kan næsten ikke være tættere på nu, Øl. Du har ikke været så tæt på noget tidspunkt før. Øl, du drop. Du fucker det ikke nu, Øl. Ikke så tæt på. Ja? Nej. Kør. Øl, nej. Nej, det er bare løgn, det der. Okay, jeg har lige at finde den nu. Jeg har lige at finde den. Se den fra siden af. Har den meget nemmere at styre. Jeg tror, vi er der nu. Jeg tror, vi gør det nu. Nej. Jeg havde luret at finde den alt muligt. Nej. Okay. Hvordan skal det nogensinde altså gøre det her? Okay, find den. Se, det er ikke noget, når man ser det herfra, så er det noget nemmere at styre. Okay, nu er det lige ved at gå galt. Nu er det lige ved at gå galt. Det er lige ved at gå galt nu. Okay, der gik det galt. Ja, nu den skal være der. Ellers så giver jeg snart op. Hvis ikke vi snart får lov til at lave den. Øl. Ja! Okay, forsigtig. Hey, high five, all around. Okay. Ja, vi gjorde det. Ej, nej! Okay, please see, vi spawner. Jeg troede lige. Okay, super. Done der. Det er jo ikke jo. Skal du bare køre ind i dem der, altså. Det er mega svært! Jeg tror, hvis man bare sidder og ser videoen, så tænker man nok, kom nu, Kampkin, det er jo mega dem, det der. Det er det ikke! Gud. Og der kommer der også kastestjerner. Okay, nu spawner her. De der kastestjerner. Okay, det er clean cut i hvert fald. Sådan. Ja. Sådan der, og så er der den der. Sådan der. Sådan der. Wow. Kan I gøre det? Er det kun mig, der kan det? Okay, vi skal lige have godt til at løbe på den her, tror jeg. Earl, det bliver nemmere, hvis du ikke varer så meget, tror jeg. Jeg var lige ved at have den. Jeg ved ikke, jeg er ikke sikker på, at den gør noget, den der. Okay. Jeg tror måske kun, den gør noget, når man er i luften. Lad os prøve det. Nej. Sådan, nu kun er jeg i luften. Yes, in your faces. Sådan. Sådan der. Jeg har jo fundet ud af, at WASD ikke har noget med kamera at gøre. Nej. No. Det mener du ikke, spil. Nej. Okay. Husk tricket, kom igen. Det er ikke noget problem nu. Det tog dig kun et kvarter at klare den sidste. Træstamme. Kom nu. Rul for Sevens. Okay, du ruller lidt den forkerte vej lige nu, vil jeg sige. Så se, det er lige præcis. Vi skal have gang i sådan en rulle, så den ruller lidt af sig selv. Okay. Ruller den rigtige vej af sig selv. Så burde det ikke være noget problem. Se sådan den der. Sådan den der. Sådan den der. Ja. Det er mega svært der. Nej. Okay, klarer vi nogensinde den der? Sæt videoen på pause, og så gå ned og skrive, yes sir, kom igen, vi klarer den, selvfølgelig gør det. Eller, get nej, vi klarer den aldrig nogensinde, kom igen, du vil være den stolteste til at træffe dig rullet. Gud, kom nu! Okay, vi er så tæt på nu, det kan ikke gå galt nu. Vi gjorde det. Okay, hvor mange gættede på, kom igen, vi klarer den? Jeg gætter på 0. Hvad så nu? Skal den der træstamme, gør den mig noget, eller?
kører vi hernede. Okay, okay, de skyder på mig. Nej, jeg skal herind i sikkerhed. Jeg skal herind i sikkerhed, blev jeg sagt. Kør nu derind i sikkerhed. Oh god, vi skulle have været den anden vej. Sådan der. Au. Okay. Jeg har forstået, at I vil ikke have mig her. Jeg finder en anden vej. Finder et andet sted at være. Sådan der. Ja. Så er vi sikre. Her. Hvor skyder de fra? Hvorfor kan jeg ikke køre? Har jeg mistet hjulet eller sådan noget? Jeg har mistet hjulet, tror jeg. Ja, mål er lige derovre. Kom nu. Do your thing. Au. Ja, magnificent. Vi gjorde det. Fuck, det holdt hårdt den sidste bane her. Anyways, det her, du har godt sådan glory. Nu er der kommet bilen også, og der kommer flere baner hele tiden. Og der er noget med, at I kan lave baner til mig. Det kan godt være, vi skal undersøge det. Fortæl mig i kommentaren nede nu, om det er noget, vi skal prøve at finde ud af, om det kunne være sjovt at lave nogle baner, jeg spiller, som I har lavet. Uanset hvad, tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I nu har vi ses i næste afsnit.